Jeg har valgt at lave analyse af Van Goghs billede Selvportræt med forbundet ører 1889 og Jens Juel Det ryberske familiebillede 1797. Jeg starter med Van Goghs billede, som vi ser her. Van Gogh var en impressionistisk maler, og han malede fra han var 27 år. Og inden da havde han været kunsthandler hos slægtninge i blandt andet London og Paris. Han prøvede mange forskellige erhverv af, inden han blev maler, blandt andet lægepraktikant, privatlærer og præst, som hans far også var. Og den eneste person, som virkelig betød noget for Van Gogh, var hans lillebror, som boede i Paris, som ofte sendte ham penge og aftog nogle af hans malerier. Han havde heller ikke særlig meget hellig kærlighed, og ingen på nær en kusine gengældte hans følelser. Men familien forhindrede dem hurtigt i at finde sammen. I 1886 kom han til Paris og boede hos sin bror, og det kom til at have stor indflydelse på hans kunst. Han fik en masse nye kunstnervenner, og på den tid var den impressionistiske stil dominerende, hvilket Van Gogh var meget fascineret af. Han begyndte at tilegne sig den malerstil med lyse og rene farver, og han udformede en idé om et kunstnerkollektiv og flyttede til Sydfrankrig for at udleve ideen. Og det var her, han for alvor fandt sin malerstil med lyset og motiverne. En af hans kunstnervenner kom ned for at bo hos ham, men det hele endte i kaos, og Van Gogh blev indlagt på sygehuset, hvor han fik konstateret begyndende skizofreni, og senere blev han indlagt på sindssygehospitalet. Og i perioder fik han forbud for at male, da det var hårdt for hans psyke med alt det arbejde. Nogle af hans depressioner og sygdom ser man også i nogle af hans billeder. En dag så går Van Gogh en tur på marken, og han skyder sig selv, og han dør få dage efter af sin sorg. Billedet er malet i symbolismen, som løb i Europa fra 1870 til 1900, og den er udviklet i Frankrig og har rod i den franske lyrik. Bevægelsen dannede et overgangsled mellem romantik og modernisme, og i billedkunsten betød symbolismen, at man dyrkede ren kunst, som forstås ved, at form og betydning sammensmeltes til syntese, deraf navnet symbol. Kunstretningen gjorde modstand mod realismens og naturalismens virkelighedsopfattelse, og symbolikkens kunstnere efterlignede ikke den ydre verden, men lagde i stedet fokuset på det indre og det sjælelige. Så vil jeg fortælle om formalanalysen, og jeg starter med kompositionen. Og billedets komposition er lukket, da der er fokus på Van Gogh i forgrunden, og alt opmærksomheden er dermed rettet mod ham. Kompositionen er statisk, fordi man kan tegne en trekant på Van Gogh, hvor fokuset ligger, altså den vi ser på billedet, den lille trekant. Og trekanten skaber balance i billedet og gør det statisk. Og i billedet ses kun vertikale linjer, blandt andet her ved døren, og her skimtes en vertikal linje på væggen. Og rummet i billedet virker meget konstrueret, da objekterne er lidt skæve og unaturlige i farveskalaen. Rummet er dybt, og man har brugt overlapning, altså Van Gogh overlapper billedet og væggen i baggrunden, og det skaber rum. Og så er der brugt størrelsesgradienter. Van Gogh er en lille smule større end tingene i baggrunden. Billedet har ikke rigtig nogen mellemgrund, men der er brugt forgrund og baggrund. I forgrunden ser man Van Gogh, og i baggrunden ser man en væg med et billede og en dør helt ude i siden. Van Gogh har også nogle skygger på sig, som der skaber rum, som man ser her. Og perspektivet er normalt, da man kigger lige på billedet og ikke nedefra eller oppefra. Fladen og formen. Fladerne er klart defineret, og fladerne er klart malet, men dog uden tydelige spor af penslen. Formerne er derfor meget klare og ensartede i deres struktur. Linjen i billedet der er ikke rigtig nogen linjer i billedet, andet end lidt her på Van Gogh. Ellers er det farvefladerne, der skaber objekterne. Lys og skygge. Lyskilden i billedet er skjult, og billedet indeholder ikke rigtig mange skygger, men Van Gogh kaster en egen skygge, som man ser her på hans skulder og ned langs her,
som er sort, men dog uden at virke sådan unaturlig eller voldsom i sit udtryk. Men der er nogle farver på billedet. Farverne i billedet. Grønt er stærkt dominerende, og både på væggen og døren og Van Goghs jakke er der grøn. Og farverne er generelt holdt enkle, og der er ingen stærke farver, som bryder billedet, som f.eks. rød. Brun, hvid og sort er de andre farver, som der er blevet brugt i billedet, hvilket gør, at stemningen er den samme over hele billedet. Van Gogh er den, der er mest klar i farverne, og specielt hans jakke lyser op i en meget klar og kraftig græsgrøn. Baggrunden er derimod sådan lidt støvet og afdæmpet, nuancerne og balancen mellem det mørke og det kraftige farver i forgrunden og de lyse og mere støvede farver i baggrunden er derfor rigtig god. Væggen i baggrunden er malet med en tæt pensel, og man ser ikke lige så godt penselstrøgene, som man gør i forgrunden på Van Gogh, som er meget tydeligt at se er blevet malet. Så har jeg betydningsanalysen, og billedet er et selvportræt af Van Gogh, som ses i forgrunden, og han bærer en stor grøn jakke, og på hovedet har han en sort pelshue, og på siden af hovedet, rundt om hans ører, en hvid forbinding. Forbindingen knytter sig til billedets titel, som er selvportræt med forbundet ører. Van Gogh led meget af skizofreni, og han skar det ene øre af, hvilket skildres i billedet. Baggrunden er en grøn væg med et billede af natur, og man kan skimte to kvinder og en baby stående i forgrunden med et bjerg i baggrunden. I venstre side ses en brunlig farveflade, måske ryglænet på den stol Van Gogh sidder i, og derudover ses en brun stav med en træfork i toppen, som stikker op bag ved den lysebrune flade. I højre side ses en grøn dør med to grønne ruder i. Motiverne virker meget hverdagsagtige, og måske sidder han i sin egen stue. Hans ansigt er meget udtryksløst og lidt upersonligt, hvilket også kan symbolisere hans skizofreni, hvor man har flere personligheder. Hans liv var ikke ligefrem en dans på røde roser, og han havde måske nogle indre ar i af hans sygdom. Hans meget lille sociale omgangskreds og hans dårlige forhold til hans far kommer også ud gennem billedet via hans forbinding om hovedet og hans udtryksløse, måske lidt triste blik. Billedet er malet i symbolismen på grænsen til ekspressionismen, hvor Van Gogh var en af de dominerende malere. Billedet er malet i lyse og kraftige farver, som Van Gogh var meget fascineret af, og det er tydeligt, at billedet er malet efter han kom til Frankrig, hvor han begyndte at dyrke stilen. Og så er der Jens Juels billede, den ryberske familiebillede. Og Jens Juel var en dansk maler født på Fyn, og han startede som lærling i Hamborg, hvor han malede blomster og landskaber, men hans speciale var portrætmalerier, hvor han var særlig dygtig til at gengive materialer, som f.eks. kniplinger. Han startede på det nyoprettede kunstakademi, og han fik hurtigt en kundekreds, der blev mere og mere fornem, og han malede blandt andet Caroline Mathilde. Og han malede mange steder i verden, f.eks. Paris og Hamburg, Dresden og Rom. Og han endte med både at være hofportrætmaler, professor og akademidirektør på Kunstakademiet. Han var meget gode venner med adelen, og han var deres foretrukne maler. Billedet er malet i klassicismen, som har sit udgangspunkt i fransk, og den bygger på italiensk renæssance. Fællesbetegnelsen for kunstretninger, der efterligner eller søger at genopleve antikkens skønhedsidealer, er ligesom det, man forbinder med klassicismen. Og klassicistiske retninger kendetegnes generelt ved enkelte, næsten strenge former og en klarhed, der bygger på symmetri, ligevægt og harmoniske proportioner. Og klassicismen har ofte optrådt efter middelalderen. Og specielt efter at Kunstakademiet er blevet grundlagt af de klassiske idealer, har de været i højsædet. Og de klassiske bevægelser har ofte været en reaktion på den foregående periode. Jeg starter med kompositionen, og billedet har en meget åben komposition, da de tre
personer og træet og naturen er spredt ud over billedet, hvilket aktiverer billedet og gør kompositionen åben. Billedet har ikke rigtig nogen vertikale eller horisontale linjer, da de er ude i naturen, og der er som regel ikke noget, der er helt lige. Billedets horisontale linje er bygget op af bakketoppe, som ikke er lige høje, og dermed bliver den også lidt skæv og grupperet. De tre personers og hundens blik danner alle tre diagonale linjer, hvilket skaber lidt ubalance i billedet, som vi ser her med de røde streger. Mellem de tre personer kan der også tegnes en trekant, hvor siderne ikke er lige lange, og det gør billedet mere dynamisk. Så jeg vil fortælle lidt om rummet. Billedets udtryk virker meget konstrueret, men dog alligevel lidt naturlig i sin opsætning af objekterne. Billedet har masser af rum og meget dybde. Både overlapning af objekterne og naturen, størrelsesgradienter og skygger bliver brugt. Man kan måske godt diskutere, om der også er et reservoir, der er blevet brugt i venstre side af billedet i form af det mørke træ, som skubber baggrunden væk. Billedet har både en forgrund, mellemgrund og baggrund, med menneskerne, hunden og træet i forgrunden, og i mellemgrunden naturen og skoven, og i baggrunden huset og skyerne. Og perspektivet er normalt. Så vil jeg fortælle lidt om fladen og formen. Fladerne er nogle steder meget uklart defineret, specielt i siderne. Penselstrøgene er meget små og kan næsten ikke ses, dog fornemmer man meget tydeligt, og man kan meget nemt se, hvad de forestiller. Formerne har et meget ensartet præg, og de er meget ensidige i strukturen. Så er der linjen i billedet. Der er ikke brugt nogen linjer, men det er farvefladerne, som ligesom skaber figurerne og giver dem form. Og i forgrunden er farvernes adskillelse dog mere tydelig, og de bliver så mere udvisket i baggrunden. Lys og skygge. Der er brugt hierarkisk lys, altså der er lige meget lys over hele billedet. Måske en lille smule mere på menneskene, fordi det er ligesom dem, der er i fokus. Og der er måske også lidt mere lys på huset i baggrunden, hvilket måske symbolerer, at menneskene og huset hører sammen. Lyskilden er himlen, som lyser ned på naturen. Der er brugt en smule slagskygger her på menneskerne, men ellers er det der er brugt en smule egenskygger på menneskerne, og ellers er det lidt slagskygger på jorden, som der dominerer. Skyggerne virker meget naturlige og ikke overdrevet i deres udtryk. Så har vi farverne. Billedet er meget mørk i sine nuancer, og sort og grøn er meget dominerende. Farvernes mørke udtryk bliver dog brudt i form af manden og kvindens lyse tøj i midten af billedet. Og man kan næsten ikke se penselstrøgene, hvilket også giver billedet et meget virkeligt udtryk. Så har vi betydningsanalysen. På billedet, det ryberske familiebillede, ses tre personer. En mand og en kvinde står i midten længst mod højre i billedet. Kvinden har en gulvlang hvid kjole på og et laksefarvet bånd under brystet, og om skuldrene har hun svunget et brunt klæde, som hun holder sammen med sin hånd. Manden har et par lysegule bukser og en skjorte og en blæser på. I hånden holder han en sort hat. Ved manden står en hvid hund og kigger op på ham. I venstre side af billedet ses en ældre mand på en bænk foran et stort træ. Han er også klædt i formelt tøj og med hat. I hånden holder han en lang stav eller en stok. Både i højre og venstre side bag ved menneskerne er der masser af skov med masser af grønne træer. Ned langs midten af billedet ses en grøn eng, som ender ud i noget skov. Bag ved den skov ses et hus, som ligger helt for sig selv. Det er højst sandsynligt en gård. Himlen er meget mørkegrå i højre side, men bliver lysere og lysere mod venstre. Og billedet er jo malet i klassicismen, og det har også nogle af kendetegnene. Det er meget sådan klassisk i sit udtryk, og blandt andet kvindens bånd er en af tingene, som der kommer fra klassicismen. Og Jens Juel, han malede
meget de adelige, og det har også sådan lidt adeligt udtryk, som familien ikke